Sigtet for vold med kartofler, udgivet af BT den 1. november. Denne artikel hører meget ind under det uventede kriterie og identifikationskriteriet. Det er uventet, fordi det ikke lige frem en artikel, man regner med, ender i en avis. Og fordi det er så absurd. Det er ikke hver dag, at man læser om en, der er blevet dømt for vold med kartofler. Artiklen beskriver, hvordan en mand går amok over, at han er uønsket i Netto-butikken. Identifikation, fordi det er en meget konkret artikel med mange illustrative detaljer, hvilket ikke kommer bag på folk, da den er skrevet i Ekstrabladet. Lille pige fik bind for øjnene under sexovergreb, udgivet af BT den 1. november. I denne nyhedsartikel appelleres der meget til sanserne og følelserne. Nyhedsartiklen er beskrevet meget detaljeret, den er altså rettet mod identifikationskriteriet. Når man læser denne nyhedsartikel, flyver der mange billeder gennem hovedet, da der er så mange illustrative detaljer. Dette gør også artiklen meget spændende, især overskriften fanger læserens opmærksomhed. Det er en lang artikel, men stadig en konkret tekst med mange informationer om blandt andet, hvordan det skete, hvordan pigen ser ud og hvordan gerningsmanden ser ud. Artiklen appellerer også til væsentlighedskriteriet, da det er noget, man kan relatere til i den virkelige verden.